Hej alle sammen, jeg har set nærmere på et nyt spil til PlayStation 4, der hedder Gravity Rush 2. Se med her i den her video, hvis du vil vide, hvad jeg synes om det spil. Gravity Rush 2 er en efterfølger til et PlayStation Vita-spil, som udkom for nogle år siden. Og der var mange, der ikke regnede med, at der kom en efterfølger, men nu er den endelig kommet, og det er et ret sjovt spil. Etteren er meget unikt. Det er et spil, hvor du styrer den her heltinde, der hedder Kat, der har nogle meget mystiske evner. Hun kan svæve fra sted til sted og kan manipulere tyngdekraften, så hun kan besejre fjender ved at bruge for eksempel tage ting op og kaste dem i hovedet på andre fjender, eller flyve gennem luften og sparke dem og slå dem osv. Selve den grafiske stil er utrolig flot, og det er den også i Gravity Rush 2, der har fået noget af en opgradering, fordi det netop kommer til PlayStation 4. Der er utrolig mange mennesker på skærmen, alt er lavet i sådan en flot cel-shading. Historien er fortalt igennem sådan nogle japanske tiles, så hvis du er fan af japansk manga osv., så vil du elske det her spil. For der er utrolig mange sådan noget, altså historien er fortalt gennem simpelthen tegneserie, sådan en tegneserie manga-inspireret façon, og det er vildt fedt. Der er ikke noget voice acting i spillet, det kan man mærke, at spillet ikke er et højt budget spil på den måde, så du skal ikke forvente, at der er hverken japansk stemmeskuespil eller amerikansk. Der er de her små, hvad kan man sige, lydbider, hvor nogen lige siger hey, eller hør lige efter, eller gør et eller andet. Og det fungerer faktisk ret fint. Jeg synes, det var rart at spille spillet igennem. Det eneste problem er, at hvis du fx er i gang med en mission, og en af dine medkarakterer eller medfigurer fortæller dig, hvor du skal gå hen, så er det ofte, at man overser, hvad det er, man skal gøre, fordi at der netop ikke er noget lyd, og det er ret frustrerende nogle gange. I det hele taget har det her spil nogle problemer, som gjorde, at jeg ikke nød spillet så meget, som jeg gerne ville. Jeg ville gerne elske det her spil, men jeg ender med kun at kunne lide spillet, og det skal jeg fortælle jer hvorfor. Kat, hovedfiguren, som man spiller, har nogle gameplay-mæssige problemer. Det er ret sjovt at flyve rundt i de store åbne landskaber og flyve fra A til B, og når du begynder at lære det rigtig godt, så er det mega fedt, og det føles rigtig godt. Men lige så snart spillet tager noget af de her store og åbne områder fra dig, så bliver det et rigtigt problem at spille. Der er de her områder, hvor du er låst inde i sådan nogle meget, meget små korridorlignende sektioner, og de her sektioner er forholdsvis lange, og der kan kameraet overhovedet ikke følge med, og det kan blive rigtig, rigtig frustrerende at spille. Og jeg ser mig selv som en ret god spiller, i hvert fald konsolspiller, og selv jeg havde meget store problemer med at finde ud af, hvad er op og ned, og hvad der er til siden, og hvad der er frem og tilbage. Og det kan blive rigtig, rigtig frustrerende at spille. Og det er desværre ikke det eneste problem, for spillet har også en meget, meget lang introsekvens. Spillet vil meget, meget gerne have, at du ved præcis, hvad man skal. Og det er en ret frustrerende intro, synes jeg. Den var i hvert fald for lang tid. Det er desværre heller ikke det eneste problem, for lyden er også et problem for mig. Jeg synes, lyden er mega jazzy, den er mega opløftende, den er rar, men den bliver gentaget hele tiden. Og det er meget frustrerende at lytte til. Så det endte med, jeg sad med ørebøffer det meste af tiden, og det endte med, at jeg havde lyst til bare at skrue lyden helt væk. Spillet har nogle ret interessante øjeblikke. Der er store bossfights, der er fjender overalt, og det er ret, ret sjovt at kæmpe mod dem, fordi du har det her arsenal af forskellige ting, du kan gøre. Og områderne og selve historien er faktisk ret interessant. Hvis du, som jeg siger, er glad for manga og sådan noget, så vil du genkende mange af de ting, der sker i spillet. Der er nogle sådan meget stereotypiske japanske figurer. Og hvis du kan lide det, så vil du elske det. Hvis du ikke kan lide manga, så vil du hade det. Men jeg synes, det var ret, ret fint. Og der er en god historie mellem om en by, hvor der er forskellige sociale lag. Og du sådan fysisk flyver mellem de her lag af byen, og det er meget imponerende at spille. Og det kunne jeg virkelig godt lide. Og der sker nogle fede ting i de områder. Noget andet, der er lidt et problem for mig også, det er faktisk spillets online-del. Og det her, det er måske noget, der kun sker for mig, men det var vildt frustrerende for mig. Der sker det, at der er de her online-events, som du kan deltage i. Der var et event, hvor jeg simpelthen skulle finde et sted fysisk med et foto. Det er sådan, du kan tage billeder i spillet, og du kan uploade dem, og folk kan kommentere på dem, eller de kan i hvert fald like dem, og det er mega fedt.
Men jeg skulle finde det her sted i spillet, og jeg skulle finde det præcist, og det frustrerede mig helt vildt meget, for jeg kunne ikke finde det. Og der var ikke nogen måde, hvorpå jeg kunne sådan stoppe missionen og gå videre med noget andet. I hvert fald så viser spillet ikke, hvordan man gør, altså gå ud af den her mission, og det frustrerede mig grænseløst. Så jeg løb rundt, brugte meget, meget mere tid, end jeg skulle på at finde den her mission, og finde den her ting, jeg skulle, og jeg kunne ikke finde den overhovedet. Det var super, super frustrerende. Og jeg endte med at tænke, okay, så bliver jeg jo nødt til at kvitte spillet. Og spillet er ikke så god til at vise, at det er sådan en autosaver, så jeg var sådan i tvivl om, okay, har jeg nu mistet alt min... Altså, har jeg mistet den her halve time, jeg har spillet? Fordi jeg kan ikke trykke options, gå ind og så gemme spillet. Så jeg går ud, heldigvis har spillet gemt, hvor jeg var kommet til, men det var en ekstremt frustrerende oplevelse. Så det sjove ved det her spil er, at det i langt hen ad vejen, så føles det som et spil, som skulle have været udkommet i de sene 90'er eller de tidlige 2000'er. Og det mener jeg på den måde, at spillet er sjovt og flot, men det er som om, det ikke er så finpoleret. Der mangler nogle ting, som man er vant til. Jeg synes også, targeting-systemet virker sådan lidt off. Nogle gange så synes man, at man er sikker på, at man rammer nogen, og det gør man ikke alligevel. Det er alle sammen sådan nogle små ting, som mangler i det her spil. Og når man samler dem sammen, altså enkeltstående, vil det ikke have været et problem. Sådan, at kameraet virker lidt underligt i et andet spil. Hvis det er det eneste, der er problemer med det, så gør det ikke så meget. Men når det er så mange små ting, som jeg ikke kunne lide ved det, så adder det til sidst op. Og derfor bliver jeg nødt til at give det sådan noget 7 ud af 10, selvom jeg virkelig godt kunne lide det. Det er et spil, jeg sikkert kommer til at gennemføre, og det er også et spil, jeg vil anbefale folk prøver, for det er virkelig flot. Det er meget unikt. Der er kun ét spil, der minder om det her spil, og det er Gravity Rush og forgængeren selvfølgelig. Så der er mange, der vil få en helt unik oplevelse ved at spille det, og I vil sikkert også have det rigtig sjovt. Men jeg er også ret sikker på, at I vil opleve nogle af de samme frustrationer med det her spil. Og det er bare ikke et spil, der minder om et 2017-spil, men mere som sådan... Altså, det ville ikke undre mig, hvis at det her spil udkom på PlayStation 2, og man kunne leve med nogle af de her små fejl, fordi det ville være normalt dengang. Men det er det bare ikke i dag. Så Gravity Rush 7 ud af 10. Rigtig sjovt spil. Rigtig flot spil. Med nogle problemer. Spil det, hvis I virkelig godt kan lide manga, og godt kan lide japanske tegneseriestil og tegne cel-shading, så vil I elske det her spil. Det er jeg sikker på. Tusind tak, fordi I så med i den her anmeldelse. Skriv, hvad I synes om spillet nede i kommentarerne. Har I spillet det første spil på Vita? Husk, I også kan spille remastered version faktisk til PlayStation 4. Ja, skriv ned i kommentarerne, fortæl om I kan lide manga, fortæl om I kan lide japansk spilkultur. Jeg spillede det her, fordi jeg tænkte, wow, det ser fedt ud. Natalie, hun har spillet det første på Vita en lille smule, og jeg tænkte, det her det så virkelig, virkelig flot ud, og det er det også. Og det er langt hen ad vejen et rigtig sjovt spil, men med lidt problemer. Vi ses i næste video. Husk at efterlade like og en kommentar. Og så ses vi på Discord. I kan gå ned i chatten eller ned i beskrivelsen, og så kan I finde vores link til Discord, hvor I kan komme ind og så snakke med en masse andre fans af Spilministeriet. Jeg hopper også nogle gange ind og snakker med jer, så ja, det kan være, at I har nogle spørgsmål om Gravity Rush, så hop derind. Så ja, og indtil næste video, så ses vi. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Husk at efterlade videoen et like, for det hjælper os rigtig meget. Hvis du ikke allerede gør det, så abonner selvfølgelig på kanalen og bliv en spilminister ligesom os andre i dag. Tusind tak, fordi du så med. Jeg tror, jeg går nu. Ja, jeg er på vej ud af døren nu.